Ja, god aften. Og i dag har vi besøg af, hvad var det du hed? Niels. I dag har vi besøg af Niels, som har mistet nogen, som de normalt gør her i Sporløs. Men nu skal vi hilse Niels. Nå Niels, hvem er det du har mistet? Min hest. Din hvad? Min hest. Din hest? Hvornår mistede du den? For en time siden. Det var godt nok lang tid for. Ja, men jeg vil gøre alt for at finde den. Hvordan ser din hest ud? Den er gul. Den er gul. En gul hest. Og den er strømper på. Strømper, okay. Min hest har strømper på. Ja. Og så en lys rød sløjfer i ørerne. Ja. Jeg kan se din bekymring. Og jeg vil straks tage ned efter, så jeg finde nogle forbindelser med din hest. Ja. Men jeg skal lige hente min kamerafolk, og så tager vi bare afsted, og du kan følge med her på skærmen. Så. Men nu tager vi så lige afsted. Og jeg har en god idé. Jeg har en rigtig god idé. Vi ser